På Harlunds mindløbsdagen er der selvfølgelig V4-spil og V5-spil, og det render vi lige igennem her, men på en lidt anderledes måde. Nu har jeg prøvet at gøre det her en lille smule mere fortælleragtigt i forhold til Harald, i forhold til banen. Så vi skal selvfølgelig også have lidt omkring spillet. Og jeg har fundet to, lad os sige fire heste til dig. En vinder, en blankforslag inden for V5-spillet, en fidus inden for V5-spillet, en blankforslag inden for V4 og en fidus inden for V4. Og til sidst, redningsplanken i allersidste løb, du måske kan redde dig hjem på, hvis det hele har været for svært i V-spillene i løbet af dagen. Lad os lægge ud i det. I V5-spillet, der har vi et blankforslag for mig at se i, nu skal vi lige frem til det, V5-spillets anden afledning, hesten 2. Nej, nu er det jo sludret. V5-spillets femte afdeling, undskyld, jeg står det er papiret, du ved. V5-spillets femte afdeling, hesten 2, Giantissimo. Hesten har jo vist en starthurtighed, som jeg ikke rigtig vidste, den havde. Har fået et godt startspor her. Om han bliver sluppet til spids, kan jeg være i tvivl om, da hesten indvendigt for DJ OK også er uhyggelig hurtig fra start. Og hvad vil Thomas Bunde her? Svarer han Giantissimo, så kan det selvfølgelig blive svært, men jeg tror rent faktisk, at selvom Giantissimo skulle få et hårdt løb, sidde udvendigt eller noget, så kan den godt vinde et løb som det her alligevel. Jeg synes, det er en hest, som er i rækker et lille hoved højere end resten af feltet her. Giantissimo er mit blankforslag inden for V5-spillet den her søndag. Fidusen. V5-spillets anden afdeling, det var der, vi skulle hen. Hesten 5 Gestaffe med Tobias Jonassen. Mangens favorit bliver selvfølgelig her Kenzo Flevo med startspor 1 og Magnus Nielsen. Og det er selvfølgelig med rette, men som hesten Gestaffe har gjort sine starter på Falster, så siger jeg bare, sæt krydset ud for den også. Den har været overlegen de starter, den har været på Falster og gjort, og har været ude i nogle overgangsløb, altså meldt hårde, været ude at starte i hårde selskab, tilbage i klassen nu, tilbage i et ungdomsløb. Jeg ser ham som en stor vinderchance, Tobias Jonassens hest her. Gestaffe, husk den i V5-spillets anden afdeling. V4-spillet. Min V4 blank, den finder vi i V4-spillets første afdeling. Skal vi lige finde den her? Ja, stagerløbet. Hesten nummer 6, Chablis. Jeg synes, hesten står godt her. Han har topform på tiden. Den møder ikke modstand, han ikke kan slå. Hvis Sten får et nogenlunde fornuftigt løb med hesten her, så mener jeg bare, at de sidste 600-800 meter, så kører Sten fremad med hesten, og så er det for mig at se bedste hest i feltet, og det er for mig at se en V4 mulig blank denne her søndag. Chablis i stagerløbet V4-spillets første afdeling. Fidusen inden for V4-spillet. Så er vi fremme ved hovedløbet, Harlunds mindeløb. Og det er jo et stærkt felt, mangens favorit, og selvfølgelig med rette, det bliver jo hesten 7, Slideshow Easy med Flemming Jensen. Men jeg vil gerne advare lidt for hesten 5 Redbar med Morten Friis. Dem, der så den afslutning, hesten lavede sidst, de er altså med på, at hesten er ved at være, hvordan den skal være igen. Hvis Morten Friis' hest kommer rundt på Falster, som vi jo skal huske, er en bane med en helt flade sving, der er ingen dosering eller noget, det kræver lidt sin hest at komme rundt på Falster. Men skulle det lykkes for Redbar, så siger jeg bare, hold på hat og briller. Hesten er meget hurtig fra start. Fyrer han af Friis her, kommer til spids muligvis, så tror jeg altså ikke, der er nogen, der slår Redbar. Den skal på for mig at se med den afslutning og den form, som den har for tiden. Så det er luringen inden for V4-spillet. Det er Harlunds mindeløb, og det kan vi også lige så godt sige. Det er min vinder af Harlunds mindeløb, hvis det bliver, som jeg forudser, at det bliver. Redbar, V4-spillets fjerde afdeling. Er det hele bare gået op i hat og briller, og du ikke har vundet så meget som en femøre, og du kommer til sidste løb, så siger jeg bare, spil lidt vinder og plads på hesten 11. Nej, undskyld, 11. løb. Spil lidt vinder og plads på hesten 1. Rolling Simoni. Rolling Simoni med Martin Prokovicki står for spids her. Jeg har talt lidt med Martin, blandt andet her i løbet af ugen, altså, hvor vi skulle tale om noget andet, hvor han siger, jeg prøver at hive forskoene og give den et lukket hovedlag på, og så kører jeg. Den står godt alene fra spids her, Rolling Simoni. Jeg tror, det er vinderne af sidste løb. Men det vil jeg ønske alle sammen en rigtig god søndag. Jeg håber, at vi alle sammen kan få en super søndag og mindes Harald for den, han var, nemlig en rigtig guttermand og en torpedo med rigtig meget gang i. Vi ses dernede.